Olsen Banden style. Åh gud, skal jeg nu også til at lave style? Meget har du budt os, men det der style, det får Kjeld altså ikke lov til. Ti stille, sindssyge kvindemenneske style. Jeg har en plan igen, og det bliver slet ikke noget problem. Jeg er genial igen. Hænger røv, kan I fatte? Skaff en ubåd til. Stik mig en pejer og en åbner.